Den her pige vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Jeg er ikke hendes stil, nej. For når hun kigger på mit tøj, bliver hun jo næsten sløj og tænker, nej. For hun vil kun have fyre med Ralf Kasket. Hun vil kun have fyre med polo og hest. Ja, hun vil kun have fyre med masser af penge. Hun vil ikke have fyre, som næsten har en. Hun vil have en halvårig dreng, som kun tænker på penge. En fyr, som inviterer hende ud på Michelin. Hun vil have en halvårig dreng, som kun tænker på penge. En fyr, som inviterer hende ud på Michelin. Kan jeg kun lugte penge og en meget kraftig Gucci parfume. Og hun vil ikke engang snakke, hun vil kun hjem og pakke til en ferie mod Hellerup. For hun vil kun have fyre med Ralf Kasket. Hun vil kun have fyre med polo og hest. Ja, hun vil kun have fyre med masser af penge. Ikke have fyre, som næsten har en. Hun vil have en halvårig dreng, som kun tænker på penge. En fyr, som inviterer hende ud på Michelin. Hun vil have en halvårig dreng, som kun tænker på penge. En fyr, som inviterer hende ud på Michelin. Hun vil kun have fyre med polo og hest. Ja, hun vil kun have fyre med masser af penge. Hun vil ikke have fyre, som næsten har en. Hun vil have en halvårig dreng, som kun